Velkommen på online kursus. De 2 første øvelser og baggrund. Pigen skulle i dag møde elefanterne i skoven, og hun glæder sig utrolig meget til at stille elefanterne sit spørgsmål. Pigen var ankommet til skoven sammen med elefanterne. Pigen siger: "Nu skal jeg i gang med minikurset Fokuseret handling og træn din indre stemme. Hvad er hvad?" Elefanten med visdom og tryghed snøfter lidt. Først vil jeg fortælle dig lidt omkring baggrunden. I 1990 der startede et forskningsprojekt Livskvalitet og sygdomsårsager, og det voksede meget hurtigt i takt med omfattende bevillinger fra danske fonde. Tilbage i 1991 der var Apotekerfonden med til at undersøge 10.000 danskere i en livskvalitetsundersøgelse. Og Rigshospitalet medvirkede til at stille et forskningsafsnit til rådighed. Og der opstod snart en række nye projekter. Og på den måde så opstod Forskningscentret for Livskvalitet på Rigshospitalet. Der var 4 læger tilknyttet, og de startede nogle projekter. Og det havde til formål at undersøge, om livskvalitet kan være en vigtig medvirkende årsag til store folkesygdomme, som astma, allergi, kræft og hjertesygdomme. Og hvis det er tilfældet, jamen så skal der en forebyggelse og en behandling til, for at forbedre livskvaliteten. En professor ved navn Christiansen fra Rigshospitalets børneafdeling var Forskningscentret formelle leder de første år. Forskningscentret havde stor succes og kunne så i 1994 etableres som et selvstændigt og uafhængigt forskningsinstitut med over 10 faste medarbejdere. I USA havde man også været i gang længe med det her felt, men også i Europa havde forskerne været i gang. Og i år 2005 udgav Ph.D. Bruce Lipton en bog, som hedder Bogen Intelligente Celler. Han var forsker i biologi i USA, og hans forskning viser, at gener og DNA ikke, som tidligere antaget, styrer vores biologi. DNA bliver i stedet styret af signaler uden for cellerne. Det vil sige det indre miljø i kroppen, og ikke det indre miljø i cellerne. Og det er det, der er med til at skabe vores krop, vores sygdom, vores sundhed, og det gør via vores tanker, positivt eller negativt. Med baggrund i følelser. Energi bliver til stof. Kvantemekanikken. Men universet kan give dig langt mere. Universet ved meget mere. Og det er det, der er hemmeligheden, min pige. Elefanten med orden og matematisk intelligens siger: "Ja, du skal bare følge Hemmelighedens Venners Facebook-side og følge de anvisninger, der kommer. Fokuseret handling er i det øjeblik, du ved, at du skal gøre det. Det er din handling, og din indre stemme fortæller dig, hvad du skal gøre. Men det du skal, for at komme dertil, det er at træne og træne og træne og træne dine følelser. Det er meget vigtigt. Og du skal træne din indre kærlighed til dig selv." Elefanten med orden og matematisk intelligens fortsætter: "Der er universet, tanken og os. Der er hele verden og os. Der er alle lande og regioner og os. Der er alle byerne og os. Der er alle menneskerne og os. Og der er din familie og dine venner og os. Der er dig og os. Der er dig og mig. Der er dig selv. Der er dig og dit spejlbillede. Og alt det vil vi meget gerne dele med dig. Og det er det, du skal forvente af din træning. Din virkelighed bliver nu en anden. Bare og rigtig god fornøjelse med kurset."